Så er I i den mest fantastiske historiske have for at finde ud af, hvad der har været i de danske madkasser igennem historien. Og i den her have, der er der alle mulige gamle urter og planter, som nærmest kun er her. Der er endda 40 forskellige rabarbersorter her. Derinde, der ved I rigtig meget om historien omkring, hvad der har været i vores madpakker igennem tiden. Helt fra 1500-tallet af. Og der er en masse unger, der er i gang med alle mulige slags madpakker op igennem tiden. Så der vil jeg gå ind og finde ud af, hvad de laver, og finde ud af, hvad vi har spist. Det første hold elever er i gang ved ildstedet, hvor man lavede mad fra ca. 1600 til 1880. Her laver de friskost og rugbrød. Det næste hold af elever er lidt længere frem i tiden, omkring år 1800 til 1940. Bålet er flyttet ind i et komfur af støbejern, og eleverne er i gang med at lave syltetøj, som gav god energi til den tids hårde fysiske arbejde. Og det gælder altså både børn og voksne. Omkring 2. verdenskrig var der mangel på en masse fødevarer. Derfor lavede man også mad af dyrenes indvolde. For eksempel leverpostejen, som vi alle sammen kender. Man sparede på hvedemelet og lavede derfor sigtebrød af rugmel, som var meget billigere. Det sidste hold er i gang i det moderne køkken, som er cirka fra 1960'erne til 75. Nu tager både kvinder og mænd på arbejde hver dag, så mor har ikke længere tid til at lave alting fra bunden hjemme i familiens køkken. Derfor begyndte vi at købe færdig pålæg i butikkerne, og toppede det med f.eks. italiensk salat, som det her hold er i gang med at lave.